Vi er færdige. Der er holdt på sig selv. Viva la France! Allez, blø! Hun har ikke nogen snørbøj med sine sko, skal lige siges. Ja, nu må du meget væk. Du briller, du vil bare få det. Så får du ikke falde over bjælken. Så gør det bare til her. Kom nu, ben! Bruno, lad være. Nej, hvor laver gas. Sådan, ben! Jeg kan overhovedet ikke se det, det er fint. Jeg synes, mig og Daniel og Charles var nede at træne. Vi vidste, at vi skulle den her vente her. Det gik ikke så godt på Daniel. Han har kun været det, da vi blev europamester. Frank har røget i 13 år i træk. Ja, han har skåret sådan noget. Kom så, Manny! Ja, tilløb. Husk den ligesom længdespring. Vi løb hen og se. Der er kant. Lidt mere løse håndled næste gang. Andet bukseben også ind i. Lidt mere løse håndled næste gang. Din kone er stadig store patter. Hvad sker der for Bippe Lange? Lange! Nej, det kom bare ud det. Hey, ny vans! Opad. Skal det ikke opad? Sådan der. Og så hurtig armgang. Tag armgang. 2 gange måske nok. Skal vi sige 2 gange? Der er bare en gang henover. Du mærkede Tyrker Thomas. Længere op, deroppe. Ja, længere op. Ja, altså der. Altså ikke første hul, anden hul. Så er det også god.
Der, ja, der. Sådan der. 38 sekunder. En for hver hånd. Kom Anders, tempo! Kom nu! Hvad sker der, Anders Madsen? Skal det nu? Hold ned, hold, kom nu for helvede. Kom nu, Anders. Kom nu, Anders. Kom nu, Anders. Tempo. Kom nu. Frederik er altså lavet hurtigere, den der. Ej, jeg har set Gia og Jane være hurtigere. Minus. Nej, det går ikke den der. Minuspoint. Kom nu, Anders. Det er altså egen søn. Hvad sker der for, Anders? Ej, flæske. Du siger det, hvis det skulle være i tvivl. 100 kilo. Flæske, Anders, den tager. Nu sidder du fast. Patrick. Fed, Anders. 46. Vent lidt. Vent lidt. Jeg skal lige... Spar den er lidt kold. Kom så, salto! Giver dig, Egon! Salto! Du var med dengang i... Jeg ved ikke, med den tykke Egon nede for damen. Salto! Både sådan en der, hvor der var gulvniveau. Der var en duel helt nede på... Baglæns! Nede på jorden. Ej, det er sjovt. Lad være med det.